alle sammen og hjertelig velkommen til Phoenix YouTube-kanal. Vi står pt. I Aarhus. Vi er simpelthen rykket herud, og der skal vi være i dag. Der skal vi lave en lille video, fordi at vi tænker, at det kunne være fedt, at vi viste butikken her i Aarhus. Vi har ikke været her så meget, kun en enkelt gang. Vi er normalt i butikken på Frederiksberg, men vi tænker, lad os komme derind. Jeg vil give jer sådan en lille tur af butikken, så kan I se alle vores produkter og alt sådan at komme ind, og så kan I se den. Så hvis I bor omkring Aarhus, så kommer ned. Der er en masse lækkert gear. Men kæmpe skærme her, så man kan se, okay, det her, vi holder til. Så har vi fået video af, som jeg har lavet der. Ej, hvor fint. Nå, men jeg tænker, skal vi rykke ind for her? Kom med. Velkommen til. Det her, det er altså butikken i Aarhus, Tilst, til jer, der spørger. Der er en masse forskellige bærbare, men vi starter herover med vores refurbished produkter, det vil sige genbrugsprodukter. Det vil sige produkter, som er blevet genbrugt. Det er rigtig godt for miljøet, og det der er, det er, at som regel så er det faktisk under halv pris, man kan få. Man får en produkt, som spiller 100%, og så er der faktisk reklamationsret og 2 års garanti, ligesom et nyt produkt, så du får egentlig bare noget, der er sindssygt godt, og du tænker på miljøet, og så får du det altså til en rigtig god pris, og så virker det 100%. Der er lidt forskellige laptops og computer, og så er der printer, bunkevis fra brødder, masse forskellige kabler. Jamen, der er simpelthen netværkskabler, USB-kabler, USB-læser, og ja, der er simpelthen kæmpe udvalg her. Så er der disken, det her, hvor jeg har nogle medarbejdere, der betjener kunder. Det kunne være, det var mig en dag. Skriv eventuelt, hvis jeg skal betjene kunder en dag. En hel dag som Phoenix-medarbejder. Så er der lidt forskellige tasker her. Til computer, skoletasker, computertasker, arbejdstasker. Masse forskellige. Så er der lidt forskellige højttalere for Logitech og Creative. Hvis man skal have god lyd. Masse headsets. Der er både for Corsair, SteelSeries, Force. Lidt forskellige at vælge imellem. Her der kan man teste nogle forskellige høretelefoner. Hvis man tænker, det her det vil jeg gerne have, så kan man lige prøve det på. Hør lyden. Er det god? Ja, selvfølgelig er det det. Ej, de isolerer godt. Der er sikkert nogen, der tænker, hvem har vi bag kameraet? Vi har min marketingsmanger bag kameraet. Okay, anonym. Ja, tak. Her er der lidt forskellige mus fra Logitech og alt muligt. Den går faktisk hele vejen. Kom ned. Flere kilometer går den her ned til. Ikke? Der er så man har simpelthen mulighed for at føle dem. Mærk produkterne. Okay, hvordan føles det i hånden? Det var super lækkert. Der blandt andet noget for Force her. Nedunder er der faktisk også for tastaturer, der er også hele vejen igen her. Så vi har masser af produkter, man har mulighed for at teste, hvis man gerne vil have det i hånden og mærke det. Sammen med en masse mus heroppe. Der er simpelthen en kæmpe udvalg. Her er der lidt forskellige computerhardware, som motherboard, strømforsyning, der er noget vandkøler her. Motherboard, jamen der er lidt forskelligt, så hvis man er den type, der er selvbygsmand, som gerne vil bygge det selv, jamen så har vi selvfølgelig også til det. Der er også lidt forskellige processorer her. i9, Ryzen, lækkert. Herover der er lidt forskellige kabinetter, så man også har mulighed for at se dem i virkeligheden, hvis man gerne vil bygge selv, eller gerne vil have et specielt kabinet til sin computer. Hvis du har lyst til at konfigurere din egen maskine, jamen så kan du gøre det, og så kan du vælge blandt andet sådan nogle som de her kabinetter her. Der er en masse forskellige med lys og alt muligt lir. Her er der montran med nogle fine grafikkort i, og motherboards og alt sådan noget. Det er jo den dyre udstilling her. Mm. Endnu flere kabinetter. Der er jo simpelthen mange forskellige. Det er glas. Og så har vi skærme mekhavet. Vi har selvfølgelig også skærme, og jamen, der bliver de vist her, så man kan se, hvordan billedet er på det. Synes man, det ser fedt ud? Er det 144 Hz, 60 Hz osv.? Vi har selvfølgelig også en masse forskellige bærbare, jamen, som man også har mulighed for at komme og mærke og føle. Der er blandt andet noget her fra Lenovo's. Så man har simpelthen mulighed for ligesom at se og mærke og føle bærbaren samt se den i sin størrelse. Og så har vi nogle forskellige gamerbærbare her. Der er blandt andet nogle fra Lenovo. Oven i svin her. Masse forskellige lækre i forskellige designs og stil. Det her det er meget sådan gamer-relateret, rødt og lækkert. Så er vi kommet til færdigsamlet computer, som man også kan købe her. Der står nogle, blandt andet nogle spekser og samt priser selvfølgelig. Og der er lidt forskelligt her. Skal man lige have sådan en svin her til 14.000. Mm. Så har vi også vores lille gamerhjørne her, hvor man har mulighed for at sidde og spille lidt. Lidt CSGO, lidt Fortnite. Og der er nogle lækre borde, man også kan lave alt muligt gøjl med her. Helsingborg, det kan man altså også købe det her. Super lækkert, og så kan man sidde og
så game, hvis man har lyst til, hvis man har lyst til lige at prøve nogle af alle vores ting, jamen så kan man altså det. Der er både mus, tastatur og selvfølgelig skærm. Og der er fire forskellige, som man kan tage herned med vennerne og sidde og game lidt. Der er selvfølgelig også nogle forskellige stole, man også kan prøve. Og hvis man gerne vil have dem, så kan man også købe dem her. Det er også en udstillingsmodel, og så har vi den her specielle fra Force, som jeg har lavet en video på til jer, der kan huske det. Med RGB-lys i. Den er altså super, super fed og virkelig drengerøv. Men jeg tror faktisk, det var alt for den her video her. Jeg håber, I har nydt den, og skriv ind til en kommentar, hvis I har været i nogle af butikkerne, enten den i Frederiksberg eller her i Aarhus. Det kunne være super fedt, og så håber jeg, at I kommer på besøg. Det kunne være super fedt. Det kan være, jeg er her måske. Jeg er her nogle gange, så det kan være, I er heldige. Ellers så må I bare have en fantastisk dag. Husk at like, subscribe og så tryk på klokken. Og så ses vi egentlig bare til vores næste video. Ha' det rigtig dejligt. Hej hej.